Har vi hvorfor er det så professionelt til det der lige? Jeg har ikke mere big brain, jeg har ikke skid, jeg kan ikke tænke. Ja, ned for os. Er der ingen overfor det her? Nice. Øj, det var et smukt snipe. Åh! Kan jeg nå lige at få finish også?